Selvom man har vundet OL-medaljer, europamesterskaber og All England-titler, kan man godt have brug for gardiner. I min verden, når man siger gardiner, så siger man jo også botox. Det var vi glad ved, det var. Solen skinnede jo helt vildt meget ind her, når vi kom efter middag, så gardiner var faktisk et must. Christina Petersen og Camilla Rytter Juul har som badmintonspillere i verdensklasse rejst Europa og Asien tyndt. De har nu valgt at bo permanent i Aalborg. Vi har jo glædet os helt meget til at skulle flytte ind her med en fantastisk udsigt. Og så fandt vi også pludselig ud af, at det er dejligt, når der er godt vejr. Men der manglede vi sandelig også gardiner. Er du klar? Men når gardiner er løsningen på den ene ting, kan den næste udfordring melde sig. Det er smart, hva'? Hvor skal man lige starte, og skal man selv måle op, og alle de ting, det er... Selvom vi synes, vi er lidt nogle handy kvinder, så var det så godt at få lidt hjælp til. I stuen blev løsningen plissé-gardiner. Det er da lidt tjekket, hva'? At vi både kan have gardiner nede og oppe, det er helt genialt for os. Præcis som det her det illustrerer, at det kan være lige her, hvor solen den egentlig irriterer, hvis man kan tillade sig at sige det om solen, men stadigvæk have udsigten. Det giver også noget mere hygge til rummet, end bare den der funktion, at det skal afskærme noget sol, som kan genere i nogle situationer. Så det er jeg glædeligt overrasket over. Botox har eksisteret i 60 år. Men det er ikke kun derfor, at Camilla og Christina valgte dem. Jeg tror måske også, det er fordi, der var en botox i Skagen, hvor jeg kommer fra. At det er derfor, at når jeg tænker gardiner, så tænker jeg på botox. Camilla og Christina har fået gardiner i stue, gang og soveværelse. Molly har fået gardin på sit værelse. Og så kan vi rulle helt op her, ikke? Det er sjovt med farverne at kigge på. Hun har faktisk også fået en ny væg. Har du lige fortalt om det her fede Doc 4, som Molly har fået på sit værelse? Molly flyver lige over. Jamen, det er sådan et sejt produkt, Botox de har fået, hvor man kan lave sådan sin helt personlige væg. Nu vil det hellere være det den der. Altså, vi var lykkelige og glade før, men den har sådan lige fået en tand op, ikke? Sådan ekstra gardinlykkelig nu. Ja, vi er gardinlykkelige nu.